sender Gud nogle budbringere i dag, som han forventer, at vi skal lytte til. Jeg har lige læst i evangelierne, hvor jeg flere steder lægger mærke til, at det har betydning, hvordan vi behandler de budbringere, som Gud han sender. For eksempel står der, at hvis man tager imod en profet, så skal man få en profets løn. Der står også om, at syndere og toldere, de lod sig døbe af Johannes døberen. Men der var andre, som ikke kom ind i Guds plan ved, at de ikke lod sig døbe af Johannes døberen, sagde Jesus. Og spørgsmålet det er, sender Gud også nogen i dag, nogen budbringere, som måske går på tværs af det religiøse, normale liv, men som bringer budskaber fra Gud, som Gud holder øje med, om vi lytter til, og om vi handler på. Jeg ser det bare flere steder i Bibelen som helhed, men også i det nye testamente, i evangelierne. For eksempel ser vi det i lignelsen om den rige mand og Lazarus, som Jesus fortæller, hvor at den rige mand har haft et fantastisk liv, men Lazarus har ligget udenfor og haft et elendigt liv. Og Lazarus kommer i himlen, men den rige mand slår sine øjne op og pines i dødsriget, og han tryller og beder om, at Abraham må sende nogen, som opstår fra de døde til hans fem brødre, for at han kan komme, for at de kan blive advaret, så de ikke også kan komme til det pinested, hvor han pines. Men han får at vide, at de har jo Moses og profeterne, hans brødre på jorden, som lever nu. Så hvis at der er nogen, der opstår fra de døde, så vil de heller ikke lade sig overbevise for han at vide, selvom at der sker sådan et tegn. Men de har Moses og profeterne, som de skal lytte til. Er der nogen? Hvordan handler Gud med os i dag? Hvordan er det? Det er det, som det spørgsmål, jeg vil stille. Sender Gud nogle budbringere i dag, som vi faktisk skal lytte til, og hvor Gud faktisk holder nøje øje med, hvordan behandler vi de her budbringere, og handler vi på det budskab, som Gud har sendt dem med? Og jeg synes bare, det går tydeligt frem, når jeg har læst både i Markus, Lukas og Matthæus evangeliet, at Gud han holder virkelig øje med, hvordan vi, om vi anerkender dem, som han sender, om vi anerkender hans ord. Vi skal prøve alt ud fra Bibelen, men anerkender vi dem, som Gud han sender, som kalder os til omvendelse, som kalder os til efterfølgelse af Jesus? Hvordan responderer vi? Det sætter Jesus faktisk fokus på, at det er afgørende. Er vi nogle af dem, som har ører og som hører, hvad Gud han siger? Er vi nogle af dem, som har hjerter, som er villige til at omvende os, også selvom det måtte koste noget, når Gud sender et budskab ud, som han ønsker skal forme vores liv og skal igennem os forme andres liv? Så har Gud sendt nogen? Sender han nogen? Lytter vi? Hvad gør vi ved det, som Gud han siger, og den måde, som Gud han virker over for os i dag?